Hvad så alle sammen, og velkommen til episode 3 af Vores Grot til Slot. Episode 1 og 2, der gik en dag imellem de to, cirka 24 timer. Der er gået lidt længere tid i forhold til mellemrummet mellem episode 2 og 3. Og det er egentlig bare fordi, at den her serie, den kunne jeg lægge ud hver eneste dag. Det var ikke derfor. Men grunden til det er, at jeg vil ikke have, I bliver træt af den her serie. Jeg vil ikke have, at nu er det bare Vores Grot til Slot igen og igen. Og igen, og når der kommer Food Champions Rewards, når der kommer Food Champions Gameplay, jamen så kommer den nok kun de der to, måske tre gange om ugen. Og derfor så vil jeg nok, jeg gad ikke presse sådan fem videoer for Skrot til Slot ud på sådan seks dage. Og så vil jeg gå fra fem på en uge til måske to på en uge. Så jeg valgte, okay, jeg uploader fodboldvideoen torsdag, det skulle jeg gøre lige meget ved. Og bagefter, jamen så tog jeg en pause fredag. Jeg overvejede at lægge en op fredag, men jeg tænkte, jeg vil ikke giver dem for meget. Men jeg håber stadigvæk, I nyder dem. Det er kun episode 3, så der er lang vej tilbage. Så jeg håber ikke, I allerede nu er trætte fra Skrot til Slot. Og vi er kun lige startet. Vi er ikke engang gået i gang med divisioner. Det skal vi dog i dag. Inden da. Sidste episode, der nævnte jeg, at jeg vil lave en SBC. Og den her SBC har givet profit for alle, jeg har set lave den. Det gør, at det ikke er kæmpe profit. Men som sagt, jeg disker der bolde for 30 coins. Alt er profit, eller alt profit er god profit. Så vi går ud og laver den her SBC. Det var, du skulle lave bronzehold, det gjorde vi næsten i første episode. Så skulle lave sølvhold, der manglede vi lige nogle spillere. Vi valgte at køre med de engelske, vi havde liggende i truppen. Og i starten af FIFA, der får du den der mulighed, hvilket land du vil sådan have, det skal være dit starterhold. Og så får du en masse bronzespillere, du får nogle sølvspillere og dine guldspillere. De er alle sammen fra det land. Jeg valgte England, så jeg havde rigtig mange bronzespillere fra England, rigtig mange sølvspillere fra England og rigtig mange guldspillere. Rigtig mange måske en overdrivelse, som jeg havde. 3-4 guldspillere, og siden da så har vi faktisk fået nogle flere i nogle af de der untradable pakker, vi så siden fik. Så dog var jeg sådan, okay, jeg ved faktisk ikke rigtig, hvor dyr den der guld er, så jeg laver sølv, får den her pakke, vi får faktisk en sølvspiller, som vi ender med at få sat på transferlisten, og han sælger faktisk for 750 coins, skyder jeg nogensinde på, han gik for. Resten, det er ikke prangende, men når vi kviksælger den, så er det altså stadigvæk god profit, vi får tjent hjem ved discard det hele. Men der var ikke nok til guld. Så vi går ind, vi kigger på den. Hvor mange guldspillere har vi? Og kan de linke nok til hinanden, så vi ligesom ved, hvor mange skal vi købe? Den er egentlig nok simpel nok, den her SBC. Og jeg går selvfølgelig ned på untradable først. Vi tager vores untradable spillere, og så fører vi bare dem ind. Og så kigger jeg, åh, der er Shawcross, Shelby, Terry, Carrick, Wright Phillips. Vi har rigtig, rigtig mange englænder, som automatisk giver en god kemi til at starte ud med. Og så kigger jeg, okay, du skal bruge to rare spillere. Og det er sådan, hvor dyre er de engelske rare spillere, fordi de er jo som regel Premier League. Så jeg var lidt nervøs, men vi startede godt ud. Vi havde fem spillere, men jeg vidste ikke, hvor dyrt det ville blive. Så jeg valgte, inden jeg gik igen og færdiggjorde den her SBC, og købte de der to rare spillere, og tre eller fire non-rare spillere, tror jeg også, vi manglede rundt om. Så gik jeg ind, tog den her kamp, min allerførste kamp i divisionen, vores første online kamp i 10. divisionen. Og vidste, okay, vi har en møntbonus, pludselig får de der 500. Vi burde nok sikkert kunne tjene 1000 coins hjem, hvis vi vinder den her kamp. Og der er selvfølgelig de daily objectives, altså daily opgaver. Og måske er der nogle weekly opgaver, sådan noget vi allerede kan låse op for i første kamp. Så jeg tænkte, okay, vi springer ind i en kamp, håber på 1000 cirka i møntbonus ud af kampen. Og så låse op for nogle daglige opgaver, som også plejer at give alt fra 200 til måske endda helt op til 1000 coins. Så ind i kampen, som bliver den allerførste, og det er 10. division, og så møder vi første kamp det her solide Premier League hold. Holder sig lidt til den der smalle type formation, som også var meget populær sidste år i FIFA. Rimelig mange gode spillere. Vi har så Begovic, som er en OP målmand i Premier League, Sane og foran. Men det var også der fik den bedste start, et skud på overlæggeren. Kunne lige så godt være gået ind. I stedet for, så kommer vi igennem her. Lidt heldigt måske får vi den med. Vi bliver nedlagt. John Stones. Straffespark og et rødt kort. Lidt hård. Jeg synes, jeg ved ikke, trykker han firkant, mens han flækker mig bagfra. Det kan jeg ikke helt se. Men hvis det selvfølgelig er fuldstændig bagfra, så jo, så er det et rødt kort. Det er svært at sige, om det var det, men vi fik et straffe, og det kommenterer Suso, som officielt var vores første målscorer i klubben, og vores anden målscorer i klubben bliver Mesa fra Swansea, som laver Giroud's dejlige skorpion. Det bliver sent, som blandt andet er nomineret til Puskas, hvilket mål det også var. Og vi får gjort det til 3-0, fint dribling, lagt den ind i feltet. Og jeg vil helst ikke forsøge at udtale for mange af deres navne af dem her, fordi nogle af dem er altså sådan fra Tjekkiet og
sådan nogle europæiske sådan lande, hvor man bare tænker, det er ikke et rigtigt navn. Det er et rigtigt navn, men jeg kan ikke sige det. Ham her, er det chic? Jeg ved det ikke. Det her, det kunne have været cheeky. Ikke nok fart løbet, der var dårligt op. Men allerede ved 3-0. Lidt for meget selvtillid, det kunne have kostet. Men godt målmandsspil. Og så får Olsen altså klæden på bakken. Og vi får muligheden lige ind på pausen. En udskarp aflevering. Og derfor slutter det 3-0 ved halvleg. Men jeg havde en god følelse. Vi var godt i gang. Og det gik lidt som det skulle. 3-0 ved halvleg. Vi sidder på spillet. Vi skaber chancerne. Og forsvaret blev ikke testet. Så jeg vil ikke sige, at jeg forsvarer godt. Men mit forsvar blev ikke testet. Og det er det vigtigste. For det, hvis mit forsvar det bliver testet, puha, så går det dårligt. Jeg kan slet ikke forsvare. Her scorer vores nummer 10, angriberen Schick, igen. Og får egentlig muligheden også for at score endnu et mål her, men det får han aldrig gjort. Lidt dårlig afslutning. Lidt længere angreb, fordi vi egentlig bevarer bolden efter redningen. Og i to omgange. Når du angriber, så skal du også score på dem der. Det gjorde han ikke. Men masser af plads. Den her kamp ligner jo, at den her den bare skal ende sådan 10-0, vi var i angreb hele tiden. Det der, det var ikke en afløring for mig, okay? Han taklede den hen til mig. Det var ikke totalt sweated. Og her skulle vi have scoret for en lidt heldig returbold. Og så gør Schick det på hovedet lidt heldigt ind over stregen. Lav Manne King Challenge. Jeg ved ikke, hvordan jeg gjorde det, så ikke spørg. Men han scorer. Her stopper vi op. Prøver loppet. Og endnu en gang rammer vi træværket, hvor den falder tilbage til en af vores spillere. Der så får gjort det til 6-0. Og 20 minutter tilbage, og jeg forsøgte ikke rigtig på det tidspunkt her i sådan et angreb, hvor man sådan lidt leger frem og tilbage med en dragback, bum, og så lige den her, og så lige en krøftøn, og skruer nok ikke, men tæt på, og ellers prøv at se, hvor offensiv han var, plus han havde fået John Stones med ud, og nu kan jeg ikke løbe fra mig, eller hvad man skal sige, at det der, det er totalt sweated, det er ulækkert, det er klamt, men det skulle gøres, og det blev gjort 7-0, og kommer der flere, det tror jeg faktisk ikke, jeg tror ikke, vi er tæt på her, loppet, men den går forbi. Så vores første kamp ender 7-0. Så det er jo også, det er jo også fint nok. Så jeg blev ikke rigtig testet defensivt. Derfor så er det svært. Dog, hvis I så det der. Samedo, venstre centerback, havde 8 ud af 8 taklinger. Det er virkelig imponerende. Især i det her FIFA. Så fint. Og vi fik faktisk låst op for et dagligt mål, som gav os 800 coins ved at holde clean sheet. Og det har jeg det godt med 800 coins. Jamen altså som sagt, jeg tager 30 coins, så tager jeg altså også 800. Vi får også en sølvpakke, som jeg ved ikke hvilken opgave vi klarer, men vi får en tidligere FCK-spiller, Igor Vitokele, og kontrakt og fitness, som vi gemmer, og det skatter det sidste. Og igen det på 100 coins der. Jeg ved ikke om I lagde mærke til det. Den bold vi spillede med, den var ikke køn. Jeg havde åbenbart diskartet vores andre bolde. Så det eneste vi havde tilbage, det var sådan en sort-blå bold. Den var ikke helt nem at se. Vi vælger at købe den officielle Premier League bold for 200 coins, så vi har en hvid bold med lidt farve alligevel. Og så er det tid. Nu vidste jeg. Nu har jeg coins nok. Jeg vidste ikke, hvor mange coins jeg vil have tilbage efter at have klaret den, men jeg vidste, jeg har coins nok til at klare den her guld SPC. Vi har nogle untradable englænder, og nu går jeg bare ud. Køber nogle englænder. Jeg kører fuld engelsk, i hvert fald til en vis grad. Og så skulle jeg bare have to rare spillere, vi går med Milner og Pickford. Begge til 700, det er 1400 coins brugt der. Og så køber vi to, Ryan Mason og Daniel, som går fra 300 coins til 350. Det er 700 oveni, det er cirka 2100. Og så har vi en untradable målmand sådan op i og på vingen. Så vi brugt 2100 til 2200 på den her SPC. Og så havde vi selvfølgelig nogle sølvspillere, vi skulle købe. Og vi skulle desværre købe et par sølvspillere for ja, 200 coins. Men det gik. Så lige meget hvad med alle de spillere vi får, og som de går for lige nu. Kjeldstrøm går ikke for noget, det er skart. Kigger rundt, går de for noget, heller ikke på vores side. Ham her, 1000 plus coins. Vi snakker næsten 1500 coins kan han gå for. Og sådan, ja, 1500, det er sådan rimelig godt, så vi er næsten sikre på, efter det skart, at gå i profit lige meget hvad. Og det inden vi åbner den allersidste pakke, hvor vi får, ja, jeg håbede på Umtiti. Fordi jeg vidste godt, det går en board player, men jeg ved også, at Umtiti han går for sådan 10-15.000 lige nu. Så ham havde jeg gerne taget imod. For dog en Sarko fra Crystal Palace, Premier League, rare, fransk, linker. Og han er ikke dårlig, han er heller ikke den bedste, og derfor så går han altså ikke for mere end 1.500 til 2.000 coins. Men det er coins, vi tager imod, okay? Så den her pakke bød ikke på det hele store. Det var en 25k pakke. Vi får dog en brasilianer fra Atletico Madrid. Så det er generelt gode links. Og derfor så ligger vi ham på transferlisten. Vi får en italiener fra Juventus. Det er også gode links.
Det kan godt være, at de ikke er specielt gode, men de linker, og det kan folk godt lide. Så yes, dem vælger vi selv på trenden for listen. Den her, der blev optaget om natten, så jeg var sådan, okay, der er nok ikke så mange, der har købt nu. Så vi lister det bare. Og så havde vi ligesom en opgave, vi skulle bruge et fitnesskort, fordi ja, så fik vi klaret en eller anden opgave, og hvor mange, ja, så får vi en lille sølvpakke for det. Og får man noget godt i dem? Nej, selvfølgelig gør du ikke det. Men alligevel, en sølvspiller her, en sølvspiller der, en kontrakt der, som vi blandt andet får, den beholder vi. Og så kan vi kviksælge det her for, ikke meget, men for lidt. Så lidt flere gør ind til banken, og vi hopper bare ind i endnu en kamp, fordi de her kampe, alle de her hold, det er sådan, der er stamina, skråstrej udholdenhed, som det jo selvfølgelig hedder på dansk, den er ikke specielt høj. Så mere end to kampe, det vil jeg ikke spille med dem. Men jeg har kun et hold, så jeg kan ikke bare bytte. Så jeg er tvunget i hvert fald til indtil videre at spille to kampe med, der, med, sådan, med et hold ad gangen. Så vi går ind i endnu en kamp mod et rimelig godt hold med Werner og foran, som jeg virkelig godt kunne tænke mig, med det samme hold. De har fin fitness, men de er ikke sådan sindssygt god fitness alligevel. Og jeg vidste godt, lige meget hvad, de kommer ikke til at kunne spille tre kampe selv. Okay, så skulle der komme et tidligt rage cut. Men jeg har coinsene lige nu. Og hvis vi vinder den her kamp, måske forklare nogle opgaver, får noget møntbonus og sådan noget, så burde vi have råd til at bygge. Igen, det bliver et non-rare hold, men i starten er man nødt til at gå med de hold. Så I kan godt fornemme, hvor den her kamp, den ligesom går hen. Der står 3-0 efter en halv time, og det lugter jo ligesom hurtigt af endnu en stor sejr. Og vi skruer egentlig på stort set alle vores chancer, kommer lige igennem, vender lige rundt, kigger op, og så står den altså 4-0, og så gad han bare ikke mere. Og det er fair nok. 4-0, der er spillet 34 på det tidspunkt. Han forlader kampen. Og det her hold har stadig ikke fitness til at klare en ny kamp. Så det, der kommer til at ske nu, det er, at episoden den slutter. Men i næste episode, der skal vi bygge et nyt hold. Vi har ikke mange coins at gøre godt med, så det bliver begrænset, hvad vi kan bygge. Jeg skal ud og undersøge, hvem kan vi købe af non-rare spillere. Fordi et eller andet sted, jeg plejer normalt at få skåret til slut. Okay, vi skal bare have nogle kreative hold, så for eksempel det her hold, det er et fuldt hybrid, no links wasted, alt det der. Men i år, jeg kunne godt tænke mig at klare det godt i den her. Og det vil kræve Premier League hold fra min side af. Det vil kræve Rashford, det vil kræve Antonio. Ikke spiller jeg råd til endnu, på ingen måde. Men ja, også bare det, vi får en skade på højre bakken. Og han er så ude i to kampe, så vores nye hold er faktisk også tvunget til at spille to kampe. Så ja, vi skal købe det nye hold. Om det bliver Premier League non-rare, til, eller bare Premier League hold til de coins, vi har, det ved jeg ikke, fordi det Premier League spiller kan være dyre, og det der er problemet. Så det ved jeg ikke helt. Jeg ved vitterligt ikke, hvilket hold vi kommer til at køre. Jeg ved bare, at det her det bliver afslutningen på episode 3 af Armin for Skråt til Slot, som jeg elsker, elsker, elsker at lave. Og hvis du elsker den her serie, hvis du elsker den her episode, ser frem til den næste, som ikke kommer i morgen, for der kommer nemlig episode 1 af Draft to Glory. Men alligevel, hvis du kan lide den, se frem til den næste, så smid en kæmpe like på den her video. I har været vilde til at smide likes og views på den her serie, så tusind tak for det. Hvis du er ny på kanalen, så skal du selvfølgelig også huske at trykke abonner. Og ellers var det alt derfra. Vi ses næste gang. Hej hej.